Hej YouTube. I dag, der vil jeg gerne vise, hvordan den lille hjælp, hvordan man laver sit YouTube-navn om. For eksempel, hvis man nu hedder sit eget navn og sit efternavn, og man gerne vil hedde noget fedt med gaming eller et eller andet. Sådan en lille tutorial over, hvordan man gør det i dag. Ja. Først man går inderne YouTube. Eller ikke inderne YouTube. Så går vi lige ind under YouTube. Se, jeg hedder Tutorial Videos.dk. Trykker vi over på den her lille firkant her. YouTube indstillinger. Så står der, hvad ens navn er der. Så kan man nemlig gøre det her. Redigere på Google. Så trykker man bare på den der. Og så kommer man herind. Så kan man skrive, hvad man vil hedde. Så kan man bare skrive, hvad man vil hedde der. Og så når man har gjort det, så trykker man gem. Og så, se, jeg har jo skrevet det der. Så trykker man gem. Så står det, man nu har valgt, den skal hedde. Det var en lille tutorial i dag. Håber I kan bruge det. Vi ses til næste gang. Hej.